Jeg er bare lige så går man i bæde, hvor man møder sin egen indgang anden gang, så danser man vandens rundt i pavillet, og så kommer det helt forfra. Tur første, anden, tredje og fjerde. Bæde og vandens rundt i kirken. Nej, det er det. Vi ser rundt på. Thank you.
vi har øvet os hjemme fra, men det kan vi ikke påstå, vi har. Ja, så tager vi en rigedanser, der hedder Ådermandsdans. Den kender jeg sikkert for. Den tager vi også. Den tager vi også. Det lyder, at det er også skønt. Det er det, der hedder samarbejde. Nej, det er ikke. Nej, det er ikke. Nej, det er ikke. Nej, det er ikke.
Nej, det gør den jo ikke.